Hej og velkommen. Her er en instruktion i, hvordan I kan opbygge jeres egen regulator i Studio 5000. I starter med at åbne Studio 5000 og finder et projekt, som I kan arbejde med. I kunne vælge at arbejde i emulatoren, eller I kan vælge at arbejde i de sorte bokser, eller inde på PLC'erne i lokal 45. Det er op til en selv. Jeg vælger at tage den emulator, som jeg har oprettet i Studio 5000. Der ligger en video på, hvordan I kan oprette den, og hvordan den virker. Når programmet er åbent, så kan vi se her, vi har den filstruktur, som vi stoppede med sidste gang i den anden video. Og når vi skal lave regulering, er det vigtigt, at vi laver vores regulering i et schedule task, så når vi får en integrator på, at det virker med de samme tidsintervaller. Så vi starter med at lave et nyt task. Vi kan se her, at det er et continuous task. Så vi højreklikker her. Nyt task. Det kunne vi kalde regulering. Vi sætter en tid for afvikling på 100 millisekunder, så det bliver afviklet for hver 100 millisekunder. Siger OK. Vi kan se, at der kommer et task her. Herunder vil vi gerne lave et nyt program. Det kunne vi kalde regulator. OK. Under det program vil vi gerne lave nogle rutiner. Og vi kunne lave en rutine, der hedder P-regulator. Vi kunne starte med at lave en main-rutine, så vi kan kalde vores programmer main. Vores main-rutine vil vi gerne have til at ligge i ladder. Og den skal så have vores et-tal for at være main-rutinen. Det er det, vi kan vælge her. Og siger OK. Så fik vi den op. Så vil vi gerne lave en rutine for vores P-regulator. Sådan der. Det skal ikke være i ladder, det skal selvfølgelig være i funktionsblok. Og siger OK til den. Og samtidig med kan vi godt oprette en rutine for vores PI-regulator, som vi gerne skulle slutte med. PI. Regulator. Sådan der. OK. Nu kan vi lave en P-regulator og en PI-regulator. Hvis vi starter med P-regulatoren, og vi kunne forestille os, at vi har en verskreds, som vi vil lave en regulering for. For at vi kan udregne fejlen, så skal vi have en subtraktionsblok. For at vi kan gange en forstærkning på, skal vi have en multiplikationsblok. Så skal vi have nogle inputs, og hvis det var en versblok, så sætter vi sætpunkt øverst. Vi laver en, der hedder sætpunkt, og vi laver en, der hedder PV. Forbinder vi til blokken. Outputtet fra den, det bliver vores fejl. Her. Vi kan også lave en variabel der, som vi kalder E. Hvis vi sidenhen vil have den på trendkurven eller et eller andet, så har vi en variabel, vi kan bruge til at vise der. Outputtet, det kører vi ud, og det kunne vi kalde for U. Så har vi udregning af fejlen. Derudaf får vi E, og den skal vi gange med KP. Det gør vi her. KP. Sådan der. Det kan være en fordel at sætte forbindelserne på blokkene, inden vi opretter tagsene. For når vi så opretter tagsene, siger nye sætpunkt, så har den fundet ud af, at det er en god idé at lave den som en real. Hvis vi gør det, inden vi forbinder dem, så foreslår den som regel, at det skal være en dobbelt integer. Og så mister vi muligheden for at skrive et komma i tallet. Opretter alle tagsene.
create, Ctrl+1 vir, og vi kan se, at den her ligger dem oppe i controller tags. Om man lægger dem i controller tags eller program tags, det kan man selv beslutte. Det kommer an på ens orden i programmet. Opretter tagsene. Create. Sådan der. Det er i grove træk en P-regulator. Hvis vi nu finder ud af, at vi vil have styr på vores output, at vi gerne vil sikre os, at vores output ikke kommer under 0 og over 100, kan vi indsætte en high-low limit, som vi så sikrer os, at outputtet bliver mellem 0 og 100. Højre klikker og siger add element. Vi kan huske, den hedder noget med high-low limit, HLL. Klikker på den. Fjerner stregen, som vi lavede. Sådan der. Og kører inputtet ind her. Og outputtet over i U. Indstiller high-low. High limit. 100%. Ventilen kan ikke være mere end 100% åben. Og den kan ikke være mindre end 0% lukket. Eller 0% åben. Jeg har en low alarm og en high alarm. Det har vi ikke brug for på blokken, for det moniterer vi ikke. Og så kommer blokken til at se sådan her ud. Og så har vi igen noget, der ser pænt ordentligt ud der. Det bliver ikke pænt. Så ja, sådan der. Det er en P-regulator med en high-low limit på. Ulempen ved den her er, at den vil have en stationær afvigelse. Og hvis vi vil afhjælpe den stationære afvigelse, kan vi indsætte et U0. Og det gør vi ved at lægge en fast værdi til vores output her. Det kan vi gøre med en additionsblok. Vi sletter stregen her. Sætter den til vores input der. Outputtet til vores high-low. Og indsætter endnu en variabel herfra og dertil. Og kalder for U0. Opretter den. Ny. Tjekker, at det er en real. Og create. Nu har vi en P-regulator med KP og U0. Så nu vil vi være i stand til at fjerne den stationære afvigelse ved et fast sætpunkt eller en fast belastning. Inputtet på PV og outputtet på U, det kan vi vælge at tage ind fra en vandmodel eller fra en simuleringsmodel, og vi kan også vælge at føre det ud på en vandmodel eller en simuleringsmodel. Det skal selvfølgelig være det samme i begge ender. Her er det bare forventet fra 0 til 100. Hvis vi vil bruge en simuleringsmodel, så er der en simuleringsmodel til rådighed for jer, den der hedder MSK Simulering. Den kan vi importere i vores Schedule Task, og det er vigtigt, at den ligger i Schedule Task, for at vi kan regulere på den. Vi højre klikker her, siger Add, og så siger vi Import Program. Vi har lavet en programstum for jer, hvor I kan simulere en proces, så I er fri for at sidde derhjemme fredag aften til Vild med Dans eller X-Factor og have vand på gulvet. Så der kan I bare sidde med simulatoren og downloade det i emulatoren. Så her vælger vi MSK Simulator, siger Open. Så kan vi se, at den spørger, om den skal importere det. Den behøver ikke at hedde SHJ, den kan hedde MSK Simulator. Vi siger OK. Der kan vi se, at den importerer en add-on instruktion. Vi behøver ikke at bekymre os om, hvad der sker dernede. Vi kan lukke den. Og heroppe kommer der et program, der hedder MSK Simulator. Samtidig med kan vi se i vores controller tags, at vi har fået en, der hedder MSK CV, MSK Load og MSK PV. Dem kan vi bruge i stedet for PV her, så vi kan rette den her, så den hedder MSK_PV. Sådan der. Og vores output kan vi kalde for MSK_CV.
Vi kan prøve at downloade det og se om det kører. Og I kan se, at stigen er der, hvis I har downloadet til den virtuelle før. Så download. Det vil I kunne finde i den anden video, hvordan I gør det. Der er en programfejl. Det er fordi, jeg har ikke husket at kalde mit program. Så der skal vi lave en jump to subroutine. Jump to subroutine. Mellemrum. Og det er vores P-regulator. Enter. Og vi kan se, at programkaldet er rigtigt der. For en sikkerheds skyld kan vi kontrollere programmet, og vi kan se, der er 0 fejl og 0 warnings. Så vælger vi download igen. Download. Og det er rigtigt, som nogle af jer har gættet, der er ikke lavet programkald til PI-regulatoren endnu, da vi ikke har lavet noget program ind endnu. Når programmet er downloadet, så siger vi run. Yes. Og kigger på vores P-regulator. Lige nu sker der ingenting, men selvfølgelig er sætpunktet sat til 0, KP er 0 og U0 er 0. Så vil vi gerne kunne inputte nogle variabler her. Der kan vi gå op i View, Watch, og så får vi her forneden et vindue, hvor vi kan ændre på de parametre, som er i den her rutine. Hvis vi ønsker at ændre på det, der er i flere rutiner, så kan vi sige Quick Watch. Så er det de faste, vi kan regulere på. Så siger vi KP, SP og U0. Sådan der. Vi sætter SP sætpunktet til 50. Derved kan vi se, at vi har allerede nu her en fejl på 50. Det vil der også stå i vores E. Vi sætter KP til 1. Og derved skulle vi gerne opnå, at der kommer noget output her. Og nu kan vi se, at der stille og roligt begynder at komme noget input på vores, eller fra vores matematiske model. Og modellen er bare en forestilling af en vandmodel eller et eller andet, der kører. Men nu har vi en lukket sløjfe, fordi når vi sender outputtet ud her, så får vi et input tilbage på vores PV. Vi kan se, at vi har et sætpunkt på 50, et output på 26, og det giver os en procesværdi på omkring 23. Der er altså en stor stationær afvigelse mellem de her to. Den kan vi prøve at afhjælpe ved vores U0, og vi kan se, at 26% output er ikke nok, så vi giver den, vi prøver med 30, og kan derved se, at vi får et output op på nogle 50, da vores fejl er en 12-13 stykker. Vi kan se, at det er stadigvæk ikke nok med 30. Vi prøver at sige 40. Vi kan se på outputtet derhen ved 40, er det ikke nok endnu. Vi kan se, at PV'et kommer stadigvæk ikke op, så vi prøver at sige 45. Skridtene skal selvfølgelig være mindre og mindre og mindre. Det her, det kan vi sidde og gøre i længe, men vi vil nok vælge at gå over og lave en PI-regulator, og det vil følge i den næste video.